Jeg har fået mig en ny Nitro-bil. Så koster en ny bil. Så tror jeg, det er unboxing, men det er en brugt bil. Brugte. Men ja, det er mere den ID10. Man kan se. Pisse. Ja, i forhold til den, så er den jo altså ret stor i forhold til. Men ja. Så det er ikke 24 GB, jeg tænder desværre. Ja, man tænder der. Og det var, jeg kan se, hvor mange batterier der er i. Hvor mange batterier der er i. Vi har haft bilen her før, det har været vores, men så solgte vi den, og så har vi så købt den igen. Så 8 AA-batterier i. Så jeg bruger ret mange batterier. Skal lige sætte låget på igen. Satan, kom på med. Sådan der. Ja. Fed bil. Helt klart. Og næsten helt ny, som man kan se. Så jeg kan se, at vi lige skal nye batterier. Men nu vil jeg lige prøve at tage karossen af. Klips der. Klips der. Klips her. Og klips. Jeg vil undskyld, lad os se. Klips. Ud. 1. To sekunder. Jeg kan lige åbne et lille værktøj her. Fuck. 2 sekunder. Hvorfor blev den her der? Kast med kan man score. Så vi går sådan her. Den ser ud som ny. For 4 sekunder. Ja. Ja, der er stadig en lille bitte smule nitro tilbage. Men jeg ved ikke, om der er noget god end det en lille nitro der. Så 2 sekunder, jeg kan vise jer lidt mere nitro, der også er fulgt med til bilen. Vi lige ønske det larm, der er i baggrunden. Bare hvor er det nitro? Jeg har stillet på værelset. Men det er mørkt derinde. Ja, det er lige lidt mørkt, så jeg skal lige have noget lys. Derude. For satan, det er mørkt derinde. Ja, så jeg skal lige have noget lys. Sådan der, så fik vi sgu noget lys. Der var vi vinduet, er der lidt nitro. Lidt dele. Her har jeg den her. Den her lille her, og så har vi den her meget lidt nitro. Og her vi har så en del nitro, den er ret så tung. Så vi har en del nitro. Ja, jeg slukker lyset igen, så vi går lige ind og kigger lidt mere på bilen. Der er ret meget langt i baggrunden, men altså. TV. Men jeg synes, det så er det bilen igen. Der er den her. Hvorfor går den ned? Jeg ser, vi lige skifte en ny batteri hernede i. Den er sæt batterien. Ja, den er klar i. Jeg skal lige prøve. 2 sekunder. Hvorfor kan jeg lægge kameraet? Jeg ved ikke, hvor meget I kan se, men altså. Jeg kan prøve at se. I kan se noget, det er jo det, kan I nok. Det skulle godt se det. Vi prøver. Kan du høre? Det kan du høre, men ja, den lyder sgu godt. Og så her rigtig god, lidt fedtet, men altså det er sgu noget benzin. Så nu synes jeg, at gode fjeder, rigtig gode fjeder. Det er sådan et standarddæk. Vi kan lige vende den op på hovedet, og ret så tung.
Jeg synes, at jeg kun har en hånd. Her. Rigtig fint talbund. Det er sgu ikke engang. Det er sgu.